shooting range, hvor vi bare kan practice. Og så har vi også nogle andre karakterer. Eller... Fordi at i shooting range, der kan man selvfølgelig bare tage alle karakterer helt gratis. Ja, helt gratis. Uden at... Og du har vildt mange penge til at starte med, så ja, du har købt det meste. Ja, man kan faktisk købe alle hele. alle de her ting. That works. Og ja. Jeppe, hvem er du? Jeg taler. Bertil, han er Phantom, og Herbert, han er Glitch, og han har en vild sej maske på. Herbert viser Herbert, din Herbert, viser din maske. Åh, den er sej. Den er prøv lige at sigt. Ja, se så det sigte kun. Vi har den samme gun, Maja Herbert. Maja Herbert har den samme gun. Men jeg har en sniper. Den får I aldrig. Jeg kan da også godt få sådan en halv sniper der. Sådan. Se, Bertil, nu har jeg også en agtig sniper. Og Jeppe, ham der taler, han kan noget på sig. Ja. Han har kraften, ja. Prøv at se, hvis du nu lige smider en landmine. Ups. Men det kan han bruge på hele 25 meter. Hvis nu vi lige smider en landmine på 25 meter. Og vi så stiller os... Ja, det går nok. Og så stiller vi os her, og så... Og vi har testet, han kan ikke mere end 25 meter. Vi testede på 30 meter, det kunne han. Ej. Siger du, jeg er amatør, hva'? Ja, det gør jeg. Ej. Haha. Ej, Bertil. Skal vi ikke også lige vise, hvad der er af forskellige ting? For det er ikke kun det her, der er i shooting range. Så følg lige med mig og Bertil. Du kan også tage en lille zipline, bare fordi, hvorfor ikke? Og det her, hvis du går derind, så dør du. Det dræber dig selv stedet. Det dræber dig selv. Og det her, der kan du øve dig på, hvor god du er til at dræbe ting, der løber. Og hvor god du er til at dræbe dem, når de er high ground. Og du kan også tage dem her. Du kan også øve, hvad hedder det, med zipline. Så kan du bare lige tage en zipline, og så kan du øve, hvor god du er til at dræbe folk, mens du zipliner. Det er jeg ikke så god til. Nej, fordi Jeppe, han er ikke så god. Ah, jeg er da god til det meste. Nej. Jeg dræbte en før. Første gang, jeg prøvede zipline. Okay, det var mit kill, Herbert. Jeg tror også, det er, fordi jeg ikke har en SMG. Jeg skal lige have en SMG, så er det lidt nemmere. Nå, Bertil, var det egentlig ikke det, vi ved, man kan gøre i hvert fald? Ved, man kan gøre i... Der er ikke så meget andet at gøre. Det er bare sådan... Det er ikke sådan det sjoveste at være her, men det er meget sjovt at prøve nogle af de andre karakterer. Og vi kan også vise nogle af de karakterer, som vi ikke kan vise. Mhm. Det kan vi gøre i et senere episode. Nå, men så tror jeg, at vi slutter episoden af her, fordi mere er der ikke at vise. Kun karaktererne, men det gør vi en anden, så. Det var bare lige noget, vi hurtigt lige ville gøre. Ja. Yeah.